Hej alle sammen. I dag er det onsdag den 27. januar. Og velkommen til alle, der er til stede her ved pressemødet. Jeg er sammen med læge Benedikt Nordsen, og der er forskellige ting, vi skal fremlægge omkring. Og det er blandt andet status vedrørende de hjemvendte efter nytår, status for vaccinationsprocessen, prioritering af sundhedsvæsenets arbejdsopgaver, og så råd og opfordringer vedrørende befolkningens fysiske og psykiske sundhed under coronarestriktionerne. Samt andre udfordringer, som vi kommer til at fremlægge omkring i dag. For det første vil jeg sige, at siden nytår har ca. 1700 personer rejst her til landet, og fredag i sidste uge ankom de sidste indrejsende. Det har været en lang og besværlig proces, hvor vi på den ene side ønskede hjem hurtigst muligt, for derved at mindske deres risiko for at blive smittet med covid-19 i Danmark. På den anden side måtte vi også sikre, at dette kunne ske med mindst mulig risiko for smittespredning her i landet. Selvom der har været konstateret enkelte smittetilfælde i perioden blandt de indrejsende, er jeg glad for at kunne konstatere, at det lykkedes at få alle vores medborgere hjem, uden at det førte her i landet. Jeg skal takke alle de indrejsende, der har taget deres ansvar alvorligt ved at overholde alle regler og anbefalinger. I forbindelse med det forrige pressemøde blev det oplyst, at vi forventede at begrænse adgangen for indrejse frem til udgangen af februar. Dette er der på nuværende tidspunkt ikke planer om at ændre. Der er ikke fastsat restriktioner på, hvem der kan rejse ud af landet, men der bliver som udgangspunkt kun tilladt den indrejse, som er nødvendig for at opretholde de nødvendige samfundstjenestlige og samfundskritiske funktioner. Det er muligt at søge om indrejse via sydslesvig.gl for perioden 1. februar. Som følge af, at den engelske variant af coronavirus breder sig og forventes at blive den dominerende variant i Danmark i midten af februar, tager vi nu skridt til at skærpe retningslinjerne for hjemmekarantæne af nære kontakter i tilfælde af smitte. Hvis der kommer en smittet person ind i landet, vil de nære kontakter til den smittede fremover blive påbudt hjemmekarantæne i 14 dage, og ophævelse af hjemmekarantænen kan først ske tidligst efter negativ testsvar på dag 14. Og så med hensyn til status for vaccinationsprocessen, vil jeg give ordet til Benedikt. Værsgo, Benedikt. Tak.
Status for vaccinationsprocessen er, at vi indtil videre har modtaget vacciner svarende til omkring 3800 doser. Disse vacciner er indtil videre blevet tilbudt til plejehjemsbeboere, ældre borgere, udvalgte sundheds- og plejepersonale samt mest sårbare patienter i Ilulissat, Asiat, Sisimiut, Nuuk og Qaqortoq. 2.584 personer er nu blevet vaccineret, svarende til lidt over 6% af landets befolkning. Næste uge påbegyndes revaccinationer i Ilulissat. Samtidig vil ældre over 65 år i Ilulissat blive tilbudt den første vaccination. Ligeledes i næste uge vil beboere og personale i alderdomshjem, ældre over 75 år, samt mest sårbare patienter i Nuuk blive tilbudt revaccination. Men der vil ikke være vacciner nok til at tilbyde første vaccinationer i denne omgang. Vaccineleverancerne er færre end forventet, og der er stor usikkerhed om den næste vaccineleverance på grund af den store efterspørgsel på de begrænsede mængder vacciner. Derfor er det endnu ikke muligt at komme med konkrete planer om udbredelse af vaccinationer til flere byer eller målgrupper. Vi skal have vaccineret en stor andel af vores befolkning, før end det er sundhedsmæssigt forsvarligt at begynde at lempe på nogle af de nugældende restriktioner. Dette skyldes blandt andet, at vaccinationen formentlig ikke beskytter den vaccinerede mod at være en rask smittebærer. Derudover giver vaccinationen ikke en fuldstændig beskyttelse mod sygdom ved smitte, men de vaccinerede vil have et forløb end dem, der ikke er vaccineret i tilfælde af smitte. Jeg siger tak til Banarak, og så vil jeg nu sige nogle få ord omkring sundhedsvæsenets perspektiv. Selvom vi på grund af corona ikke har nogen indlagte, så er vores sundhedsvæsen på flere punkter under pres, hvilket også vil have afledte virkninger på varetagelsen af funktionerne i samfundet. Både i forbindelse med opgaver knyttet til vaccination af landets borgere, samt ved personalemæssige rekrutteringsproblematikker i forbindelse med coronarestriktioner ved indrejse fra Danmark. Dette medfører, at enkelte områder af sundhedsvæsenet midlertidigt får længere behandlingstider. De områder, hvor man må forvente længere behandlingstider, er dem, der ud fra en sundhedsfaglig vurdering kan vente i mindst 6 måneder på at blive gennemført. Det er dog kun, hvis udførelsen af opgaven forudsætter, at der skal indkaldes specialister eller andet personale fra Danmark eller andre lande. Uopsættelige opgaver vil blive gennemført uændret. Herunder for eksempel akutte behandlinger, vagtberedskabet i hele landet,
Aktiviteter, der lægefagligt vurderes til ikke at kunne vente i 6 måneder. Hele det psykiatriske område. Og ikke mindst kræftudredning og behandling. Det er disse ting, der vil blive prioriteret. Denne prioritering af sundhedsvæsenets arbejdsopgaver sker ud fra et hensyn om at mindske risikoen for, at tilkaldt personale medbringer covid-19-smitte her til landet. Samtidig med, at sundhedsvæsenet gerne skal have så effektivt et sundhedstilbud som muligt. I den forbindelse er det vigtigt at understrege, at serviceringen sker på et godt grundlag, og det har været vigtigt for Naalakkersuisut også at komme ud med en udtalelse på dette punkt. Men lyset er på vej tilbage. Dagene bliver langsomt længere for hver dag. Vaccinationerne følger dette lidt langsomme tempo. Produktionen af vaccinerne tager længere tid end beregnet, og hele verden venter. Vi venter også. På et tidspunkt i fremtiden, i den nærmere fremtid, skal vi dog forvente, at vaccinationerne kommer til at gå hurtigere. Så bliver dagene heldigvis også længere, og sundhedsvæsenet og andre, som skal hjælpe til med at få os vaccineret, vil få ekstra travlt. Vi skal nok sørge for, at informationerne for, hvornår vaccinationerne skal ske, bliver meldt ud i så god tid som muligt. Så vent med at kontakte sundhedsvæsenet. Det skal nok blive vores tur alle sammen. Der sker lige nu en prioritering. I mellemtiden kan vi bruge tiden på at holde os sunde og raske, både fysisk og mentalt. Dette til trods for de restriktioner, der er gældende. En raske gåtur på en halv time kan gøre underværker. Så det vil vi gerne opfordre til, at der gøres god brug af. Pas på jer selv og hinanden. Til slut vil jeg gerne spørge om... Til slut har vi nogle spørgsmål fra pressen. Tassadu coronavirusimuttungatillugu killiffikpillugu tusagassiortunikkatersortitsineq eqqaamallugu kuinnaarimi nutarsiassaatigut kuinnaanaggat kiallikkut atuarneqarsinnaamata ilaatigut coronavirusimuttungassutеqartut unnugulu pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineqmarlunut qaneroq aallakaatineqarumaarpoq ulloq atorluarisiuk. Vi skal til at afslutte vores direkte udsendelse. Du kan læse de seneste nyheder om blandt andet coronavirus på vores hjemmeside kna.gl, og Qanorooq vil blive sendt i aften kl. 19.00. Vi siger tak herfra.